Jeg sidder nu her med Odenses nye borgmester, Peter Rahbæk Juhl. Og Peter, hvordan er det at være Odenses nye borgmester? Det synes jeg er rigtig fantastisk. Jeg synes lige nu, at jeg har verdens bedste job. Det er spændende, at man møder en masse spændende mennesker, og man får rigtig mange input fra borgerne. Bare det, du går uden for døren, så er der mange, der gerne vil snakke og fortælle. Hvad er dine visioner for byen? Jeg synes jo, Odense er en fantastisk udvikling. Der sker rigtig mange ting. Der er byggerier i gang rundt om det hele. Vi har lige åbnet Odeon, og der er en letbane på vej, og der er også bygget store bygninger i byen. Så på den måde sker der rigtig, rigtig mange ting. Og den gode udvikling kunne jeg godt tænke mig at bruge til, at vi kunne få lidt flere af de ledige job, så at folk har noget at rive i. Og når vi får flere job, så får vi også flere skattekroner ind, og det gør, at vi kan styrke velfærdsområderne. Hvordan er det at have overtaget borgmesterposten inden valget i november? Ja, det er jo dejligt. Det er jo en god platform at kunne vise, hvad det er, at jeg gerne vil for byen, og byen kan også lære mig lidt at kende. Og det synes jeg jo, det er jo dejligt, og det håber jeg også, at det bliver belønnet til valget til november. Hvad er dine mærkesager? Jamen, jeg vil gerne have, at vi kan fortsætte den gode udvikling Odense er i. Men ellers så bruger jeg faktisk rigtig meget tid på at være rundt og besøge skoler, daginstitutioner, plejecentre og andre steder. Altså der, hvor at kommunens medarbejdere møder borgerne, og det er jo der, velfærden sker. Jeg synes jo også, at vi skal kende samfundet på, hvordan vi behandler dem, der har brug for hjælp. Og der har vi været igennem nogle hårde år i Odense, så jeg er også optaget af, at vi kan få skaffet nogle penge, så vi kan få nogle bedre skoler, nogle bedre handicaptilbud, nogle bedre ældre tilbud. Så at hele byen kan mærke den optimisme, som der i den gang er på vej ind i Odense nu. Hvordan ser du dine chancer for at blive som borgmester efter valget? Jeg håber jo selvfølgelig, de er gode, og at byen jo kan samle som den politik, som jeg gerne vil stille mig bag. Og det er, at vi stadigvæk skal have en stærk udvikling af byen. Vi skal tro på os selv som by og holde fast i de mange ting, der går rigtig godt. Og så skal vi også passe på hinanden, vi skal tage os af hinanden, og det sker jo blandt andet igennem skoler, dagtilbud, ældreområder, handicaptilbud og andre steder, hvor vi jo sikrer, at alle er med i den udvikling, som der sker i byen. Hvad har været dine politiske højdepunkter? Mine politiske højdepunkter? Jamen jeg tror, noget af det, som jeg har egentlig været allermest glad for at være med til, det var, da jeg var rådmand for social- og arbejdsmarkedsområdet. Det var meget svær tid, der var meget høj ledighed Odense på det tidspunkt. Og vi havde store, store udfordringer med udsatte og hjemløse. Men der fandt vi simpelthen en strategi og en metode til, hvordan vi kunne få hjulpet hjemløse væk fra gaden, og få dem ind i egen bolig, og få dem hjulpet til at kunne finde ud af det der med at have egen bolig. Og det gjorde, at vi fik reduceret hjemløsheden i Odense på 2 år. Vi fik faktisk halveret hjemløsheden, så der næsten ikke var nogen, der sov på gaden tilbage. Det er noget af det, jeg er rigtig stolt af at have været med til, for det betød virkelig noget for de mennesker, at de fik nøglen til eget hus, og de fik hjælp til at kunne klare livet i egen bolig. Det gav en selvstændighed, og gjorde også, at de var helt enkelt var fri for at skulle være på gaden. Så det er nok noget af det, at jeg er gladest for, at jeg har været med til. Og politiske højdepunkter. Altså nu er det jo ikke sådan, at politik og det, vi beslutter, det er noget, at jeg som borgmester laver alene. Det er noget, vi samarbejder omkring i partierne og partierne imellem. Jeg synes jo, noget af det, der er allervigtigst lige nu, det er, at Odense faktisk blomstrer, at det går godt, det går fremad i Odense. Og det kommer om på nogle svære år, så det er også noget, altså hele den vending, den transformation, som Odense er i gang for få år siden, der kunne I jo ikke tage ned i Odeon og lave et indslag, og I kunne heller ikke vise noget omkring de byggeprojekter, som der foregår. Der sker rigtig meget i byen nu, og der er rigtig mange, der gerne vil være med til at lave gode ting i Odense. Så vi er blevet en rigtig fed by, og det skal vi være glade for. Og så skal vi bare holde speederen i bund, så vi kan blive en endnu federe by. Hvordan er det at skulle stå sit navn fast? Det er jo en benhård kamp, men jeg tror også, det handler om, at man skal slå sit navn fast på. På den måde så håber jeg jo også, at når vi kommer hen til valget, hvor det er jo vigtigt, at folk de ved, hvem jeg er, at de ikke kun ved, hvem jeg er, men de også ved, hvad jeg står for, at de kender min politik, og de er trygge ved, at det er den linje, der skal føres videre i Odense. Hvad vil du gøre for at styrke velfærdsområdet? Jamen helt konkret, der har vi faktisk hævet kommuneskatten i Odense. Vi har sagt til borgerne, at vi vil gerne hæve kommuneskatten med 1%, vi kalder det en velfærdsprocent. Og så har vi øremærket de penge til
til pasningsområdet, småbørn, til skolebørn, til udsatte børn og til ældre handicap området. Så vi beder simpelthen borgerne om at betale lidt mere med den her velfærdsprocent mod, at vi styrker de her velfærdsområder. Og det gør man lige nu, at man er i gang med at ansætte folk på ældreområdet, på handicapområdet, ude på skoler og daginstitutioner, og også ansætte personale, der kan hjælpe de udsatte børn. Hvordan ser jeg frem til noget for dig? Hvordan den ser ud for mig? Uha, det er jo et godt spørgsmål, fordi den 21. november til kommunalvalget, det er jo noget af en jobsamtale, man sådan skal til, når man stiller op. Det er jo hele byen, der skal vurdere, vil vi gerne fortsætte med ham som borgmester, eller synes vi skal have en ny en. Så det kommer vælgerne jo til at afgøre. Men jeg har en god fornemmelse i maven, og jeg oplever også, at der er en positiv respons, når jeg snakker med borgere, med foreninger og med virksomheder og andre. Altså, så vil man gerne være med til at udvikle Odense. Man vil gerne være med til et Odense, der er i fremgang, men også et Odense, der har et socialt ansvar, altså hvor vi også lige husker at få styrket velfærdsområderne, så vi kan få alle med i den fremgang, som at der er i Odense. Jamen, jeg siger tusind tak for en show, Peter. Jamen, selv tak. Det var en fornøjelse.